Hej derude alle sammen, og Michael fra Bamboo Nordic med Bamboo Bambus underbukser. Noget helt nyt på kollektionen endda også. Dem her de er 92% bambus, 8% elastin. Topkvalitet det her, super flåde, mega velholdende i det. Og også når man har dem på, kender man godt det med at de kan stramme underbukserne for meget, de føles ubehagelige at have dem på i lange dage. Det her det er nemlig løsningen på det problem derude. Det er dem her, de er fugtgivende, fordi det er bambus og meget absorberende også. Så der slipper man for sine hverdagsproblemer med, at det godt kan stramme, og det godt kan sidde lidt irriterende bambusunderbukser. Jeg har dem her lige nu, kun i sort indtil videre. De fås i størrelserne small, medium, de er grupperet, og fra large til XL, og derfor XXL efter. Så man kan købe den i de forskellige udgaver. Ellers, ja, ikke andet end at sige, at det her det er super lækkert på. Jeg har dem selv på lige nu. De har holdt mig hele dagen uden nogen problemer. Prøv dem derude alle sammen. Ellers, god dag. Hej.